Hej og velkommen til Insider Podcast, hvor vi i dag har 3 indslag. Et lidt hemmeligt overraskelsesindslag, og så 2 interviews med de liberale løver og Anton Lange Jensen ham selv. Nu har vi så fået Anton Lange i studiet, og han skal fortælle os lidt svare på lidt spørgsmål, som vi har forberedt om hans parti, og hvordan han tror, at valgkampen kommer til at gå. Så jeg tænker bare, at vi kommer i gang. Hvad er dine forhåbninger til den her valgkamp? Det er, at vi får et rigtig godt valg, og altså, jeg kan modsige folk med alle de løgne, jeg har fået imod mig, især i dag, at jeg kan modsige dem og afkræfte dem. Det har jeg jo allerede gjort på masser af stories, som I kan følge. Ja, og hvilke løgne er det, der er blevet ligesom, skudt efter dig? Frihedspartiet siger for eksempel, at jeg går efter, at jeg skal have børnearbejde her i Danmark. Men okay. Det er jeg imod. Jeg er imod om, at ja, okay. Der skal ikke børnearbejde. Ikke nogen børn skal tvinges til at arbejde. Nej. Selvfølgelig. Det var også helt sådan. Ja, må vi lige hurtigt høre jeres mærkesager? Eller kan du stadig ikke huske? Jo, vi vil sænke skatten for lønmodtagere. Det er den første, så det kan betale sig at arbejde. Ja. Den anden er hårdere og hurtigere retssystem. Det er, at det skal gå hurtigere, så man ikke sidder varetægtsfængslet i 100 år, før man kommer ind i retten. Og den sidste er, det sidste er at straffe klimasønderne og hylde individuel frihed, som vi også lige har lagt op på Instagram en video med, hvor vi forklarer vores klimapolitik. Okay. Og hvis I så kommer ind i Folketinget i for eksempel valgt, ja. vil I så sørge for, at det kommer til at ske? Ja, selvfølgelig. Det er jo det, vi er blevet sat i verden for partiet, ellers kunne vi lige så godt have været en del andre partier. Mm. Må jeg høre, hvad er jeres target audience? Hvilken type menneske er jeres ideelle følger? Det er helst alle. Ja. Vi prøver at være et folkeparti, som bruger for de fleste med. Mm. Du må godt også gå i stereotyperne, hvis du tænker på noget specifikt. En arbejder, det er jo, vi er et godt parti, som også kæmper for arbejderne. Det er derfor, vi vil sænke skatten for lønmodtagere.